Ja, og i dag der vil jeg gerne vise gameplay, jeg har i Express. Og det er ikke altid, jeg kan lide den bane, men lige det her game, det klarer det fint nok. Og jeg spiller med en, som har fået WTOL Warship i 3 games i træk, og han får det også 2 gange i det her game. Og jeg får 3 Warthogs i 1 liv, så det håber jeg, I ser frem til. Og ja, altså, jeg synes, at det var et meget godt game, så, og jeg synes selv, at jeg klarede det rimelig godt egentlig, men det må I jo om at bestemme. Og den her video, den kommer til at være i HD, ligesom så mange andre. Og det er fordi, at jeg elsker bare HD, ja. Og så fordi, at ja, den kommer bare til at være i HD. Det er også godt nok. Måske kan jeg få den i HD 1080, hvis jeg er heldig. Men det er ikke sikkert. Det tager i hvert fald lang tid så at gemme videoen, men jeg skal nok prøve. Så, men ellers så bliver den i HD 720, som egentlig også er fint nok, synes jeg. Og ja, ellers, ja, nu gamet. Og jeg vil sige, der kommer mange flere super games senere hen af. Så det er bare med at få subscribe, hvis ikke du allerede har. Så ja, bare nu spillet, og ja, og så er jeg i gang med at lave nogle ninja diffuses, som jeg egentlig har tænkt at fortsætte med, men jeg skal lige ninja, det føles sådan lidt ninja-agtigt. Jeg har ikke lige nogen gameplays eller videoer af ninja, det føles ud over den, jeg har lagt op i forvejen. Så det er egentlig derfor, der ikke kommer flere, men jeg vil høre, om I synes, at det er en god idé, at jeg ninja, det føles, altså laver videoer med det. Eller om I vil have noget andet, altså. Skriv for pokker da også, hvad I vil have, mand. Der er ingen, der skriver noget til mig, så jeg kan vide det. Altså. Men ellers finder jeg på noget selv. Jeg gamer allermest kort, men jeg kan også godt game noget andet, hvis I vil have det. Så det kan I også skrive om. I kan skrive, lav et Modern Warfare 3 gameplay eller sådan noget. Og så gør jeg bare det, hvis I skriver det til mig. Altså, jeg elsker bare at game lige meget, hvilket spil det er. Så bare kom med nogle challenges eller sådan noget. Og når jeg når til de 50 subs, så har jeg tænkt mig at lave en 50 subs special, hvor jeg gør et eller andet skør, som jeg egentlig ikke har fundet på endnu. Men der må jeg godt skrive idéer til det, hvis jeg når så langt. Skriv idéer til, hvad jeg kan lave på den dag, og så tror jeg også snart, at jeg begynder at lave nogle vlogs på min anden profil på YouTube, som jeg godt kan linke i beskrivelsen, eller link på min kanal, eller et eller andet sted. Sådan at jeg har gaming på den her kanal, og vlogs på den anden.
Ja. Og jeg håber, I nyder det her game, og Kill Confirmed er mit yndlings, er min yndlings game mode, og ja, jeg elsker bare det der med at løbe rundt og så få 100 point for et tag. Altså, det er jo luksus. Og M27, som jeg bruger i det her game, jeg synes, den er bedst med Silencer og Fastmag. Jeg prøvede at spille med Silencer, så i landet sigte på, det duede overhovedet ikke. Jeg skal have Silencer og Fastmag, ellers så duer det ikke. Så det er helt klart en class, jeg kan sige, der er god at bruge. Altså, jeg kan foreslå den. Så hvis I vil bruge min 27 klassen, så de perks, I skal have, det er Ghost, hvis I selvfølgelig er høj nok til det. Og så skal I have to perks i perk 2, og det skal være Toughness og Scavenger. Og så skal I have Engineer på som tredje perk. Og så skal I have Fast Mag og Silencer på, hvis den er høj nok til Silencer. Det er selvfølgelig ikke sikkert. Og så som secondary, altså, jeg plejer bare at have et kniv på. Det synes jeg også, I skal have, hvis I vil have det. Altså, bare have en knife på, og så nede i Tactical, der skal I have to Black Hats. Fordi at Black Hat og Engineer, de passer godt sammen. Så har du virkelig et beast. En beast class. Men det her game, det er snart ved at være slut, så der er ikke mere at sige, end at skriv, hvad I vil se. For pokker der også, mand. Og ja, så ses vi i den næste video. Og der kommer også mange flere Call of Duty gameplays op. Noget jeg ikke er god til, det er trickshots. Så det er nok min svaghed. Så hvis I skriver, at jeg skal lave nogle trickshots, så bliver det nok den allerstørste udfordring af dem alle. Fordi at jeg er så dårlig til trickshots. Nå, men nu er det her game ved at være slut. Så har jeg ikke andet end at sige, jeg håber I nåede gamet. Husk at subscribe, hvis ikke I har. Farvel.